han synes, at I er nogle seje gutter. Ah, så synes han, at om vi kunne få det med i vores, vores næste blad. Mm. Ja, hvad, er det for, hvad er det for en blad? Det er Studenter Magasin Rust. Hvad så? Hvad skal der ske i dag? Faktisk ikke så meget. Jeg har et møde nu her med Andreas først og fremmest kl. 9. Andreas, vores, vores kunderådgiver, fordi vi skal til at ændre navn nu her, og Andreas han skal bruge på barsel nu her, så han kommer ikke med til at være med sådan i hele navneskiftet og hvad den nye identitet skal være og sådan nogle ting. Så vi skal have snakke omkring, lige med Andreas først, som jeg også skal have med hele holdet senere, omkring hvad er det nye SEO-service. Altså, hvad skal det være, og hvad er det for nogle ting, vi skal være opmærksom på, når vi lige pludselig kommer til at være et helt nyt navn først og fremmest, og hvad for nogle værdier vil vi gerne lægge vægt på? Det vil jeg tænke mig at høre fra alle vores medarbejdere, så alle bliver involveret i det. Derudover så har jeg møde med Kenneth, som kommer senere i dag. Kenneth, han har selv drevet bureau før, og i dag er super skarp til at rekruttere de rigtige mennesker. Der skal jeg lige en kop kaffe med ham og snakke omkring, hvordan de gør deres ting. Der kan muligvis være nogle synergier der. Og ellers har jeg bare en hel dag på kontoret. Det bliver pissefedt i dag. Nå, din simkort virker slet ikke. Nej, nu virker det ikke. Mit nummer er flyttet natten til i dag, åbenbart. Jamen, f*** laver det. Simkort virker ikke. Fordi at 3 har flyttet mit nummer til dem, men uden at sende mig mit nye simkort. Så jeg kan ikke ringe. Hvilket gør det p***e nemt at passe mit arbejde. I dag, der skal jeg have en masse interne møder. Jeg skal også have møde med en ny sådan, platform, der kan hjælpe iværksættere, som vi måske skal være en form for partner på. Så det glæder jeg mig også rigtig meget til. Det er et Skype-møde, jeg skal have her lige om en time. Og så kommer der en forbi fra noget, der hedder, Rust, som vist er SDU's magasin for studerende. Og gerne vil tage en snak med mig om iværksætteri og sådan nogle ting. Så, det er sådan de store ting, og derudover så skal jeg bare give den mega meget gas og sørge for, at vi får nogle nye kunder ind i huset. Det er i hvert fald målet. Skal du hustle? Ja. Har du din hustle-sko på? Nej. Nej. Jeg har ikke gjort på patient til dem. Man skal i hvert fald bare huske, at når vi kigger på, hvor meget vi tager i omsætning, så er det jo ikke det indtil, hvis vi trækker links fra, og det skal have fra, det er 12 eller sådan noget, vi mister. Og det er stadig noget. Godt møde. Nu skal vi personlighedsteste på et tidspunkt. Ha' en god mad i dag. Nu skal jeg lige hurtigt følge op på noget fra en kunde, og så har jeg møde med en kunde her kl. 1 på telefonen, som jeg skal forberede mig på. Så jeg er bare så travlt lige nu. Og ellers så ja, vi har lige været til et møde, hvor vi skal i gang med at have lavet personlighedstest. Vi skal have testet Markus og jeg, hvad for nogle typer vi er, hvad vi er gode til, hvad for en adfærd vi har og så videre. Så det bliver sindssygt sjovt. Nu må vi se. Det skal komme også med på kamera. Det kommer med i en episode senere, nemlig hvor vi afslører sådan at få at vide, hvad for en adfærd vi har. For det kan være, at vi finder ud af, at vi sidder i fuldstændig forkerte roller. Det kan også finde ud af, at vi sidder i de perfekte roller lige nu. Det må vi se. Det bliver spændende. Jeg vil bare lige høre om vi har mandagsmøde i dag. Ja. Der skal vi nok i lyset af, det, der lige er sket. Jeg tror måske, vi bliver nødt til at justere nogle ting for at være sikker på, at tingene ikke falder fra hinanden. Ja. Er du ikke enig? Det synes jeg ikke er en god idé, jo. Hellere tage det i opløbet. Ja. Det synes jeg, vi skal. Jamen, tak fordi du havde tid. Jamen,
Tak fordi, at jeg måtte være med. Ja, selvfølgelig. Var det Frederik, du havde snakket med? Ja. Ja. Han synes, at I er nogle seje gutter. Ah, godt. Synes han, at om vi kunne få det med i vores næste blad. Mm. Ja, hvad er det for en blad? Det er Studentermagasinet Rust, som er Syddansk Universitets studentermagasin. Ja. Så det bliver jo både udgivet i Odense, Slagelse, Esbjerg, Kolding og Sønderborg. Fedt. Og det er så til maj nummeret. Jamen, vil du ikke fortælle lidt om, hvad SEO Service er? Jo, det kan jeg godt. SEO Service er et digitalt bureau. Vi hjælper små og mellemstore virksomheder med online markedsføring. Mm. Så vi laver både det, der hedder SEO, altså søgemaskineoptimering, som går ud på at få vores kunder til at ligge så højt på Google som muligt, når folk søger efter det, de laver. Vi laver også Google AdWords, som er de her annoncer oppe i toppen af Google. Vi laver Facebook-annoncer, dem kender du sikkert også godt. Ja. Jeg arbejder egentlig i hele det der digitale spektrum. Kasper og jeg er nogle ret udadvendte typer, hvor man kan sige, er fordomsfulde eller noget, men mange i vores branche er sådan mere introverte, nørdede typer. Og der vurderede vi bare, at okay, vi kan enten så kan vi konkurrere med alle de andre bureauer i at være de største nørder, eller også så kan vi udnytte vores forsøg og så være gode til at skabe nogle gode relationer til kunderne og sådan noget. Så vi tror rigtig meget på den der tætte kontakt og gode relationer. Så det er det, vi prøver at vinde på. Ja. Vi skal kigge på, hvad har vi af styrker, som nogle af de andre ikke har. Hvad er det så de der videoer kan gøre ved det? Tænker du det, så de også lærer jer bedre at kende? Ja, altså man kan sige, de videoer vi laver, det der venture-projekt, vi laver ved siden af, det handler egentlig mest af alt om, at Kasper og jeg, vi gerne vil give noget tilbage til iværksættermiljøet, vi selv kommer fra. Der findes masser af videoer derude, der fortæller om deres iværksætterrejse. Ja. Men der er ikke nogen danskere, der har været set lidt i USA, men der er ikke nogen danskere, hvor du kan følge med på den måde. Og det tror vi selv, at vi ville have haft rigtig god gavn af dengang vi var yngre. Så derfor vil vi gerne gøre det. Og så har det så bare været en bonus, at vi kan se, at jamen, mange af dem, der ser det, hvis de har en forretning, så får de en eller anden relation til os, og så vil de gerne være kunder her i huset. Ja, præcis. Men det er faktisk ikke så meget på kundesiden, at vi har fået meget ud af det. Det er på sådan rekrutteringsmæssigt. Ja. Altså hvis jeg søger nogle sådan unge talenter, ved, nogen, der ikke behøver at have erfaring, jeg bare kan have nogen, der rigtig vil det, så kan jeg få rigtig, rigtig mange ansøgere, fordi at folk de ved allerede, hvordan det er at arbejde, og de har jo set det, og ved, hvordan vi er som personer. Så. Det hænger også meget godt sammen med det, du siger, det der med gennemsigtighed. Ja, det er jo også det, at vi er jo nok en af de eneste i vores branche, der filmer, hvordan hverdagen er på kontoret. Ja. Så det giver jo også, det passer meget godt med det, vi gerne vil. Ja. Altså, at sige, jamen, selvfølgelig er det gennemsigtigt, så skal vi også vise ærligt, hvordan det er. Tingene er. Og så er der lidt for mange, synes jeg, sådan nogle velpolerede glansbilleder af unge iværksættere. Ikke? Det, man skal bare åbne Børsen eller Metro Express eller whatever, så er der jo en eller anden historie om en iværksætter, der tjener millioner. De gode ting. Kører i Porsche og jeg ved ikke hvad. Men sandheden er jo bare, at størstedelen af folk, uanset om man er ung eller ældre, der starter en virksomhed, det er bare mega hårdt arbejde i rigtig lang tid, uden at få særlig meget ud af det. Det er jo også det, at man også selv altså, skal give rigtig meget for, at fri hele ugen? Ja. Ja? Ej, fedt. Ja. Hvad så med næste uge? Må jeg så fri der? Er det rigtigt, at jeg er travlt der? Så meget? Ja. Ja. Det kan vi lige skøre det. Det har jeg slet ikke tænkt over. Ja? Hvornår skal vi gøre det? I år. I år? Okay.
Ja, det er altid rart at kunne vende en beslutning med sin bestyrelse. Nogle undrer sig, hvordan driver sig SEO Service at være så unge, men vi har faktisk nogle erfarne advisory boards indover. Så det er deres rådfærd med Villas en gang i ugen minimum. Ja, to gange i ugen, det er rigtigt. Det var en pissegod vlog i dag. Om ikke andet, tak fordi du ser med. Det betyder sindssygt meget. Vi sidder lige her ved at få have det sidste møde for i dag, hvor vi lige gør status på hele ugen. Sidste uge faktisk. Så tusind tak fordi du ser med. Det betyder sindssygt meget. Vi snakkes ved. Hej. Hej.